hej. Det her er Astrid. Hvis du har gået og tænkt over, at så på langlands efter skole, men du ved ikke rigtig, hvad du har lyst til, så kunne jeg godt foreslå Astrid. Og her får du at vide, hvorfor du skal vælge Astrid. Hvad laver han? Jeg er i gang med at smide sko og skraldespanden. For dem, der ikke kan finde ud af at bruge Astras skohylde, de kan ikke finde ud af at trives på Astra. Nå, hej. Der er du igen. Jeg ved ikke, hvad du fortæller. På Astra, der har vi vores egne låse, både til badet og toilettet. Og så har vi forresten også tandbørsteholdere til både tandpasta og tandbørster. Nå, hej. Der er du igen. Har du overhovedet ikke styr på klokken? Og er rigtig slagget? Og er du i tvivl om, hvornår der er fællesmøde? Jamen, så bo på Astra. Du kan kigge lige over til Jakob og selve galakten. Og senere, alle folk sidder derovre. Wajo, Chupaco. Chinchong. Nå, jeg kan se, at Astras egen lille rullekineser allerede i gang. Jeg siger jo, siger jo. Husk lige på dem, man. Ikke sidde i sofaen. Stå op. Det er det, du har din penge til. Master. Astra prioriterer mange ting. At forkæle vores kunder her på Astra. Det er en af tingene. Nogle rigtig gode rullede cigaretter. Tak for siger det. Siger hej igen. Er du træt af at gabe? Gabe som en abe. Og ligge i en seng rigtig længe. Så prøv det ud med nye højder. Du kan ligge i en hængekøj hele dagen. Lige på banen. Nå, hej. Der er du igen. Tænker, soltanter, solarie, hvad vi kan bruge på alt det fjerde. På Astra har vi et tag, og du kan sole dig. Og det er fantastisk. Der er du igen. Nå ja, hvis du overhovedet ikke kan score, så her på Astra, der har vi en dukke. Du bare kan hygge med lige når du vil. Hej, der er du igen. Nå, du tænker sikkert, og det er alt. Men nej, nej, vi har en helt multibane som faciliteter her på Astra. Ja, skaterampe. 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 Nå, hej, der er du igen. Jeg troede, det var alt. Men ved du hvad? Vi er først lige begyndt. Vi har en lækker blomsterhave med de smukkeste blomster for sydøsten. Nå, hej, der er du igen. Jamen, man får helt lyst til at være dovendyr, når man ser de her træer, der oprindeligt stammer fra Amazonas. Men nu er de plantet her på Langeland. Vi har også en svævebane. Der er du igen. Ja, du troede det var alt, men nu har vi det bedste. Det bedste til sidst. Vi har en volleybane. Den er stadig under opbygning. Men den bliver fantastisk. Hej, der er du igen. Nå, du tænker sikkert, hvad det er her på armen? Jamen, det er da min nye tattoo. Den har fået Astras egen tatovør. Han bruger kun bittesmå nåle, men han er stadig skide skarp. Tak for tattoo. Hej, der er du igen. Ja, jeg håber virkelig, du har overvejet Astra efter det der ophold. Så nu vil jeg gerne sige tak for dig. Astra, another way of thinking. Pas på, det er life. Thank you.
Thank you.